jeg vidste ikke, hvor jeg var. Jeg vidste ikke, hvor jeg var på vej hen. Jeg vidste bare, at jeg ville mere. Jeg hedder Andreas Bæk, og jeg er til daglig souschef i en dagligvareforretning her i Aalborg. Jeg arbejdede meget med mit syn på andre. Hvis jeg havde en medarbejder, som jeg måske følte, at ikke kunne udføre opgaven kun lige tilstrækkeligt, så ville jeg jo gerne løfte vedkommende. Men hvis min forsøg på at løfte personen ikke var lykkedes før i tiden, så havde jeg den indstilling, ved du hvad, så kan det også være lige meget. Så gør jeg det selv. Jo mere jeg snakkede med Kasper og Jeppe om det, jo mere jeg kom ind i det, jo mere så jeg, at der var en masse ting, der holdt mig tilbage. Der var en masse personlig frygt, der ligesom hindrede mig i at opnå mit mål. Mit liv tog meget, meget hurtigt en drejning. Jeg fik et nyt job, eller jeg blev forfremmet. Jeg fik en højere løn. Jeg fik alt det, som de sagde, jeg kunne. Og det var den der repetition, der gjorde det. Efter jeg ligesom havde nogle samtaler med Kasper og Jeppe, og vi kom igennem forløbet her, og kom mod enden, der gik det op for mig mere og mere, at det måske var min måde at håndtere folk på, der var forkert. Og min måde at lære fra mig, der var forkert. Og jo længere jeg ligesom kom hen mod slutningen, jamen så gik det bare mere og mere op for mig, at det er sådan set lige meget, hvad der er udenfor. Det er lige meget, hvad du laver. Det er lige meget, hvor du er hen i livet. Det hele starter indenfra. Det handler om dine tanker om dig selv. Det handler om dit eget selvbillede. Du kommer i mål med tingene, og det bliver meget mere. Det ændrer din tankegang. I løbet af 2-3 uger, så tænker du anderledes.